Hej og velkommen til Ungdomshøj. Ungdomsklubben er et tilbud til dig fra 7. til og med 18 år. Klubben den er åben fra 18 til 21 mandag og onsdag. Hernede i klubben laver vi en masse fede ting. I skal komme med i klubben, fordi vi hygger os med kortspil og brætspil. Og en masse pooltricks. Vi spiller bordtennis. Vi har også en PlayStation. Vi spiller også bordfodbold, og man vinder præmier en gang imellem. Vi kan lige komme hernede på grund af fællesskabet og hygge. Vi behøver ikke at lære noget, vi kan bare komme og slappe af. Så hvis du lyder os noget for dig, så tjek os ud på ungkolding.dk eller Instagram og Facebook. Vi ses!